Hvis du skulle blære dig med, hvor mange du har været i seng med, hvor mange er det så? 20 mellem og 30. 17. Hvad er det rigtige tal? Det er alt for os mellem 20 og 30. 1. Hvor kunne du godt tænke dig at have sex? Tisted gymnasie. Lokale 54. Hvad er din vildeste sexfantasi? En hund. 6. Hvad er din vildeste sexfantasi? Heide. Har du et stofmisbrug? Det ved jeg ikke. Hvor vil du gerne flytte hen, når du bliver voksen? Frøstruplejren. Fjolle Tobakland. Er det også her, du køber dit hash? Det ved jeg ikke. Hvor mange genstande kan du drikke på en aften? 5. 54. Hvor lang er din pik i centimeter? 19. Hvem vil du helst have LAN-gymnastik med? Andreas Stavgaard. Heide. Hvor mange sider er der i en trekant? 15. 20 mellem og 30. Hvor mange verdenskrige har der været? 17. 1. Hvor mange Eiffeltårne er der? 53. 17. Hvem er Lance Armstrong? En hund. Ligusta Eibe. Hvem er Jomfru Maria? Nå, en menneske. Skuespiller. Jeg har altid troet, det var Jesus' mor. Nej. Nævn et land, der begynder med I. Ikea. Ikea.